Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen nede i ovnen hos Bagenørden. I dag i mit lille sommerhusstudie, der har jeg taget noget med til dig. Det er faktisk en frosset andelår. Lige nu kan de her købes for 10 stykket. Det er jo et fund for de penge. Man kan også købe andebryster, også i den her cirka en størrelse på en 200-300 gram. Og det kan du faktisk tilberede på så mange forskellige lækre måder. De her andelår, de bliver super saftige i airfryeren eller i ovnen. Andebrysterne, dem kan du faktisk stege i airfryeren også. Du kan også stege dem på panden eller i ovnen. Det er helt vildt nemt og hurtigt at tilberede andelår og andebryst. Og faktisk så må du godt spise andekød, sådan en rosa stik, så er det faktisk mere saftigt. Men stadigvæk, selvom du gennemstarter det, så bliver det altså utrolig saftigt og lækkert kød. Både i ovnen og i airfryeren. Men altså køb stort ind, når der er godt tilbud på andebryster og andelår i supermarkedets frysediske, for det smager virkelig lækkert. Og ikke kun til jul. Men jeg synes, at du skal hoppe ind på noget i ovnen og se de gode opskrifter, og så tak fordi du kiggede med. Hej hej!